jeg elsker lyden af orkestret, der varmer op. Det er jo sådan, altså det er jo ikke smukt, uden at fornærme nogen. Men det er alle de der lyde, de forskellige instrumenter, der varmer op individuelt. Det har sådan en stemning, som for mig er nærmest en sådan alarmklokke af, at nu starter vi om lidt. Jeg hedder Ida Pretorius. Jeg er solodanserinde ved Den Kongelige Ballet. Og jeg har danset ballet, siden jeg var 3 år. Min første par tospesko, der var jeg 12-13 år. Og det er sådan et øjeblik, som man glæder sig til som lille ballerina. Det er ligesom at få det sorte bælte i karate. Min tospesko er det eneste redskab, jeg har ud over mig selv. Så på en eller anden måde bliver de der sko også meget vigtige. Jeg sidder jo og syr på dem og fikser og ændrer mening og laver om. Det er sådan et livslangt projekt at finde ud af, hvad den perfekte sko er. Hvis jeg har de forkerte sko på, så kan min balance være sværere at finde. Altså mit balancepunkt. For det er jo sådan en lille bitte flade, man står på. Så de mindste detaljer gør forskellen. Og det er jo noget, jeg har arbejdet med, siden jeg var sådan 12-13 år. Ikke? Og jeg er der stadig ikke. Jeg tror ikke, den findes, den perfekte sko. Men jeg forsøger hver dag at forbedre dem, jeg har. Jeg tror, at det, den største del af det er psykisk. Fordi kroppen kan så meget mere, end vi tror. Jeg er i hvert fald meget sådan søgende og prøver at finde ud af, hvor vil karakteren hen, og hvor er det, jeg vil hen, og hvad er det, jeg vil med det her. Og altså stiller en masse spørgsmål til det, jeg laver. Og betvivler det meget. Altså sådan, tænker meget over det. Og sådan, drømmer om det om natten. Men hvis mit hoved har det godt, så går det altid bedre på scenen. Ballet har nogle idealer, som jeg nogle gange har det svært med, fordi der er et eller andet sådan perfektion, som godt kan være lidt skræmmende for mig i hvert fald, fordi jeg kan aldrig opnå at danse så perfekt, som jeg kunne drømme om. Jeg har sådan en rutine, inden jeg går på scenen. Jeg kan godt lide at komme på teateret ret tidligt, sådan så jeg har ro til at sådan sminke og få sat håret og varme godt op. Jeg fik en kæmpe vabel her sidst. Og så går jeg ned på scenen ret tidligt, står i scenografien, bare sådan for at mærke stemningen. Der er et lille hul i fortæppet, sådan et kikhul. Og jeg elsker lige at gå hen og løfte den der lap og kigge igennem og se ud på publikum, der er der. Jeg kan godt lide det, fordi det gør mig bevidst om, at jeg danser for rigtige mennesker. Jeg elsker de der aftener, hvor det går op i en højere enhed. Når jeg er på scenen, er det faktisk nærmest en frihed, fordi der er ikke nogen spejle, og der er ikke nogen instruktører, der kan sige til mig, hov, Ida, det der, det er ikke rigtigt, eller det der skal du gøre bedre. Når jeg er nede på scenen, så kan jeg bare få lov til at opleve. Og så forhåbentlig hænger de rettelser, jeg har fået undervejs, fast, og jeg er så forberedt, at jeg kan give slip, når jeg er dernede. Nogle gange, når jeg står på scenen i slutningen af en stor forestilling, der er jeg så langt inde i stoffet, at jeg faktisk glemmer, at det er for publikum. Jeg dykker så meget ind i det, at det ikke længere rigtig er i min bevidsthed. Og så når tæppet går op, og vi er til fremkaldelser,
og sådan bukker og nejer for publikum, og man så hører deres reaktion, så er det sådan, som om, at det er sådan et reality check hver gang, hvor jeg er sådan, gud, nå ja, vi er i det her sammen. Også på scenen sammen med jer, der sidder derude i mørket.